vi har lige trænet vores hundelefant Kongrav, som er drægtig. Og det er jo sådan lige op over. Hun er sat til at skulle føde i maj. Og det vi har trænet, det er at tage en blodprøve fra hende. Og det gør vi helst gerne 2 gange om ugen, fordi så kan vi sådan holde øje med progesteronniveauet i blodet. Og det lige nu så kører det sådan ret konstant. En lille smule op og ned, men når vi nærmer os fødslen, så daler det ret drastisk. Den her blodprøvetræning, der lægger vi ud med at afsprit hendes ører, der hvor vi nu engang satser på, at vi kan tage blodprøven. Og så bagefter så har vi sådan 2 varmepuder, som vi lige varmer øret op med. Så bliver de meget mere tydelige, de her blodår. Og så til sidst, så staser vi, og så tager vi blodprøven. Bagefter så går vi op til vores dyrlæger, og så afleverer vi blodprøverne. Og lige lægger dem på en maskine, hvis de ikke har tid, lige med det samme, hvor blodet bliver vendt. Og så er det sådan lidt op til dyrlægerne at tage den derfra. Hendes drægtighedsforløb er sådan set gået støt og roligt, som det skal. Hun er begyndt at få lidt væske i kroppen. Det gjorde hun også sidst, men hun har ikke lige så meget, som hun havde sidste gang. Så det er vi jo glade for. Så generelt, så indtil videre i hvert fald, så er det gået, som det skal.